Hej, tvilling! Så blev det oktober måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig i den her måned. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det altså kræve en privat læsning. Så skal du altså klikke ned i hjørnet og sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Du kan se mine priser under tjenester. Det er der nemlig rigtig mange, der spørger til med priser, men det kan du altså se under fanen tjenester på min Facebook-side. Så følger du med på YouTube, så må du lige ind på Facebook og lure en gang, eller så må du smide mig en mail, og så skal jeg nok informere dig om priser. Når det så er sagt, så synes jeg, at vi skal komme i gang med tvillingens oktober måned, fordi der er mange følelser på spil. Hold da op. Jeg blev ved at trække og ved at trække, og jeg plejer at sige, at jeg afslutter ikke et oplæg på en negativ besked, men du er altså virkelig i en jungle af følelser på nuværende tidspunkt. Måneden starter med noget, der ikke gik som forventet, og for mange handler det om kærestesorger, men det behøver ikke at være kæreste, eller det gælder jo ikke kærestesorger for jer alle sammen. For andre handler det bare om noget, der ikke gik som forventet. Noget, der var smerteligt, en stor sorg, noget, der virkelig gjorde ondt. Jeg tror, alle kan ikke genkende til, da de var teenager, og de mistede deres første kæreste, hvor smertefuldt det er. Det er, hvad de tre svære står for. Noget, der virkelig gør naller. Noget, hvor man virkelig føler, at hjertet bliver gennembrudt. Og jeg er ked af, at jeg skal fortælle det her. Men der er altså nogen, der har brug for at vide det derude, som er tvilling. Der er virkelig noget tungsind. Vi har fire bagere. Og bager handler om at containe og kunne rumme både sig selv og omverdenen. Så det kører sgu ikke rigtigt. Altså de her negative tanker, de flår dig bare ned. Og det siger jeg også, fordi du har selvfølgelig også fået 8 svær. Og jeg håber altså ikke, du bliver sur på mig derude, fordi det er altså ikke mig. Jeg har blandet de kort. Og du er det første et stjernetegn, jeg laver, og jeg beklager. Kortene, altså. Men jeg har trukket en hel masse hjælpekort, som kan opløfte stemningen lidt. Men der er altså noget, du skal have bearbejdet. Der er noget, du skal have set i øjnene, som du nægter at se i øjnene. Og det gør altså bare, at du gennemgår den her enemandsland. Vi har 5 mønter, og i det her tilfælde, der er det 2 hekse, der er udenfor i kulden. Så du føler dig udenfor. Du føler dig fastlåst og uden for fællesskabet. Du kæmper med tankerne om de her dæmoner, med folk, der din egne dæmoner heroppe, som simpelthen tynger dig ufatteligt. Og det er altså sådan, når vi har 8 svær. Hun er godt nok bundet på hænder og fødder. Hun har også bind for øjnene. Så det her med, at du føler dig ramt på dine sanser. Du har svært ved at se tingene for, hvad de er. Men det er luftkasteller. Det befinder sig inde i dit hoved. Ej, det beklager jeg altså. Det beklager jeg altså virkelig. Men hun sidder altså her, og i virkeligheden kan hun bare vriste sig løst. Og så er hun ude af det her, de her bånd, og så kan hun tage bindet af øjnene, og så kan hun rejse sig op for den her situation og gå. Men hun har valgt at placere sig her, fordi frygten for, hvad der er omkring hende, det skræmmer hende. Så du kæmper i den grad i oktober måned med at bryde ud, altså der er noget, du er dødsens angst for, og for nogen, der er det simpelthen kærlighed. Der er det simpelthen, fordi du har mødt kærligheden, at du bliver skide bange for, og bange for, at at den her smerte skal komme tilbage til dig. Det kan være bange for at blive svigtet igen.
Fordi bærenes dronning, hun kommer altså med alle de positive følelser, hun kommer med overflådet af kærlighed, hun kommer med sin barmhjertighed og sin kærlighed, og hun kommer med den til dig, også selvom at du er kvinde eller mand derude. Det er fuldkommen ligegyldigt, hun kommer med alt det positive, men du panikker, og du føler dig udenfor. Du tænker alt det værste, og du har allerede taget sårene på forskud, men der er altså kærlighed, der er glæde, der er positivitet. Du kan bare ikke se det. Så det handler rigtig meget om, at du, kære tvilling, her i oktober måned, skal tage en beslutning om at tænke positivt. Du skal tage en beslutning om at komme ud af det her tankespind, som kører inde i dit hoved. Du skal tage en beslutning om, du vil ikke være fastlåst i den her situation længere. Så du igen kan få balance på den her vippe, som heksen står på. Vi har uendelighedstegnet, så tingene har kørt i ring for dig. Og det vil de altså gøre i oktober, hvis ikke du tager en beslutning om at komme videre og gøre noget andet, end det du har gjort tidligere. Ja, altså sorry to say. Så skal du altså være opmærksom på, at der muligvis kan komme nogen og friste dig. Altså få dig lidt ned med nakken. Hvad hedder det? Jamen altså, I'm so sorry, altså. Men det er, djævlen kommer altså med fristelser. Nogle gange så handler det om, at vi holder op med at ryge, og så er det fristelsen i at modstå og begynde at ryge igen. Det er djævlen. Vi er på slankekur, og så går vi forbi bageren og ser den der flødekage, vi bare helt vildt har lyst til. Men det kan altså også være, mønstre, at nu er du endelig brudt ud af det her negative tankemønster, og nu er du bare faldet fluks tilbage igen. Og nu er du bare havnet i de gamle mønster med negativ tankegang, og det skal du ud af, og det er derfor, vi har djævlen. Så jeg har virkelig lyst til at sige til dig, kære tvilling, sørg for at fokusere på det positive. Sørg for at tak for alt det, du har af glæde i dit liv. Der er kærlighed, fordi vi har damen, bærernes dame, og i øvrigt så har du et af de mest fantastiske kort, som er stjernekortet. Altså, et ønske, der går i opfyldelse. Du har muligheden for at få dit dybeste ønske opfyldt. Hvad er det, du ønsker? Hvad er det, du drømmer om? Og jeg har virkelig lyst til at sige, den der smerte, det er altså en, det er ikke så slemt, som du føler det. Men du gør det altså værre, end det er. Nu skal jeg nok lade være med at skælde dig mere ud for i dag. For jeg har selvfølgelig trukket nogle kort, og kan du gætte, hvad for et hjælpekort, du har fået? What's your thoughts? Pas på dine tanker. Det er vigtigt at tænke på, hvad du ønsker, ikke hvad du frygter. Så fokuser på, hvad er det, du gerne vil have ind i dit liv? Lad som om, at det allerede er i dit liv. Så har vi rest. Sørg for at få noget hvile, fordi du har brug for hvile, fordi du er i underskud af energi her i oktober måned. Music for manifesting handler simpelthen om, at musik vil hjælpe dig til at manifestere den her positivitet i din krop. Så på med noget lækker musik, om det er hårdt heavy metal, eller om det er om det er klassisk musik, det er fuldstændig ligegyldigt, bare det fungerer for dig. På med noget musik, og så positiv energi. Altså, du kan nærmest ikke få det klart nok. Surround yourself with positive people and situation and avoid negativity. Så undgå negativitet. Undgå de her tanker. Jo bedre du bliver til at fokusere på det positive i oktober måned, jo bedre en måned bliver det, for det bliver en fantastisk måned. Det gør det altså. Det er, it's all in your head. Så har du fået
morning affirmation, som handler om, at det vil være en god idé at smide en morning affirmation på om morgenen, enten mens du ligger i din seng, eller sidder ned af din morgenkaffe, eller hvordan din morgenrytme er. Men på med en morning affirmation, og jeg kan anbefale dig den, jeg selv har lavet. Den ligger på min Facebook-side og på min YouTube-side, og ellers så kan du gå ind og finde Jason Stevenson eller The Honest Guys. De laver nogle fantastiske morgenaffirmationer. Og så har du fået Blessed Chance, som handler om, at du har altså muligheden for at forandre tilværelsen lige nu. Det er helt crazy vejret lige nu. Det står ned i stænger her. Så hvis det larmer lidt, så er det altså regnen udenfor. Det beklager jeg. Så har du fået Receptivity. Allow yourself to receive. Allow yourself to give. Så hele det her med, husk at give og modtage. Apropos, hvor har vi dronningen henne? Vi har bærendes dronning, det var det, jeg sagde. Der er kærlighed på tapetet, uanset om du er mand eller kvinde. Hvad hedder det? Så er der altså kærlighed til dig. Det er bare, om du tør at åbne dit hjerte. Om du tør at tage imod. Vulnerability. Vulnerability, hvis ellers jeg kunne snakke, handler om, at det er okay at være sårbar. Sårbar. Det er okay at være sårbar. Det er okay ikke at have kontrol over situationen, men åbn nu dit hjerte for den kærlighed, der er. Tag en beslutning om, at du gerne vil tage imod. Og så har vi Honor the Masculine, som handler om, at du skal ære den maskuline side i dig selv. Ære din far, dine brødre, mændene i dit liv. Nå, men altså, så har jeg selvfølgelig trukket en krystal, og fordi universet har valgt, at det skal være på den her måde, så har du altså fået to krystaller her for oktober måned. Du må have brug for det. du har fået en apohylit. Forøget støtte, dit positive fokus og din villighed til at modtage har åbnet døren til en overflod af hjælp og muligheder. Ja. Så har vi en vandmelon turmalin. Stressreduktion. Slip af med stress i dit sind, din krop, dine planer, da du har brug for at slappe af, genoplade og forny dig selv. Ja, det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Tusind tak, fordi du fulgte med. Tak for alle dine dejlige kommentarer. Kom endelig med en besked, hvis du er i tvivl om et eller andet. Og ellers så ses vi i oktober, eller november, til endnu en læsning. Jeg håber, du får en fantastisk måned. Tak, fordi du kiggede med. Hej hej!